Rigtig godt nytår til alle jer derude. Jeg håber, I, jeg håber, I hjem, det kan man sige. Jeg håber, I både havde en god jul og selvfølgelig også et rigtig godt nytår. Det er det bliver den allerførste video, jeg uploader i 2020 i den her nye, hvad hedder det, og ja. Det var så fint, det jeg er lidt efter. Så lad os, håbe, I... I, kan lide den. Vi er tilbage på noget quiz, og det er ikke fordi, jeg ikke vil. Det vil jeg rigtig, rigtig gerne. Jeg vil virkelig ikke få det gjort nok, og jeg elsker at lave det. Men fuld fokus i december, det var bare, hej JK FIFA, du skal uploade daily. Så det kan JK Second ikke rigtig gøre ja, der skulle egentlig normalt have været podcast ud i dag, men Krause han har aflyst igen. Ja, jeg ved det, jeg kan ikke styre ham. Han er umulig. Så I må nøjes med den her video i stedet for, hvor vi skal tage en quiz, men inden da, så vil jeg lige uh, sige skud ud. Og så egentlig lige, lige tage et lille kig tilbage, for jeg ved faktisk jeg ikke helt præcis, hvordan det ser ud. Men 2019 var året, den her kanal for alvor kom til live, hvor jeg missede hvad? en enkelt uge, hvor der ikke var nogen video overhovedet. Ellers så var der video hver uge, nærmest periode gerne to om ugen i lang tid. Og det er været sindssygt fedt, vi er oppe på 24.000. Så 2020 50.000 subs. I ved det, kan lade sig gøre. Så subscribe, hvis I er nye. Og lad os tage et kig på, hvordan 19, nej, 2019 helt præcis gik for JK Second, som faktisk startede ud med JK Gaming. Så det her, det er alle de videoer, jeg har uploadet i år. Hvornår vender jeg tilbage? Jeg vender tilbage her for ni måneder siden var jeg vendt tilbage med sådan en stor fodboldquiz, og den kørte jeg lidt tid, og så var det sådan, okay, jeg kan godt mærke, at det ikke var det mest underholdende, men jeg havde et mål, det var at lave det med Jesper det fik jeg gjort, og det var en mega fed video. Ellers er noget, vi har kørt consistent hele året, og det, det gør vi stadig i dag, det er quizzer. Og jeg lavede, en, jeg, lavede også quiz før i tiden. Men før i tiden, der lavede det bare sådan GTA. Men ellers så var der lidt quiz og nogle spil her og der. Men quizzer har jeg gjort hele året, og det er stadigvæk sjovt. Jeg har bare valgt ikke at uploade det for meget, fordi jeg ikke vil have, at I skal blive træt af det. Jeg elsker stadigvæk at lave det. Og ud fra de her visninger, så er det da virkelig også klart så godt. Næsten 34, 21... 25, 32, 80.000! Den bankede den der. Så quiz, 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 så havde vi Krause med, som endelig rundt 10k. Nu har vi så kun én video på kanalen, der ikke er rundt 10k, og det er det podcast, jeg, hvor jeg sidder alene, så det burde jeg op ind Quiz, Quiz, Google Feud prøvede vi også Det klarede klart også så også fint Så tog vi en test, det var egentlig også meget sjovt Så lavede vi noget tierlist, prøvede lidt at mixe det lidt op Og det kunne jeg også godt lide, og I kunne også godt lide det Endnu flere tierlist, I kunne godt lide det Så prøvede vi at spille Fortnite for første gang i 10 måneder Ja, det var, det var en succesvisning med Hold nu op, hvor meget jeg er dårlig I har spurgt meget mere om Fortnite, men jeg ved ikke, hvor meget det skulle ske i fremtiden Så bliver det sådan noget funny-agtigt fordi det er simpelthen for tryhard Har jeg lover med gæster Generelt så når der er gæster med Så klarer det sig faktisk fint 72.000 holdet op To en test om hvilken side man jeg var Måske går jeg lidt for meget op i det der sideman der Nå Tear list Quiz Quiz Så satte jeg mit fantasy hold Jeg tror stadigvæk den ligger den er i gang Hvis I vil join den faktisk Prøvede at mixe det lidt op Med at køre fodbold content herover I form af det der med at i Champions League Så lavede jeg den video jeg sådan Selv har lavet Jeg bedst kan lide På den her kanal FIFA Jeopardy med begge og Quick. Og det der på det, det er 100% noget, jeg vil lave igen. Og det er ikke på grund af visningerne, det hjælper også. Men er du sindssygt, det var sjovt. Det tog lang tid at lave, men det var fandme sjovt. Og så begyndte jeg at Krause for tre måneder siden og uploade podcast. Og vi har holdt den kørende okay siden da. Der har været på pause og ny og, næ, og den skyld, den skal ikke give til Krause, det er ikke mig. Og alle har rundet 10k plus, hvilket er sindssygt undsandt den, hvor jeg alene. Men det forstår jeg godt. Men lige 500 af jer kan godt trykke på den der video. Og så lige se sådan, jeg ved ikke, hvor lang tid det skal til for den registrerende visning. Men 500 er jer, come on. Det er lidt pinligt, at den ikke har 10 Ellers, så igen, quiz, og så smager jeg Ben Jerry's første gang. Det var en succes. Hvorfor er der 27.000, der har set den der? Det er skræmmende. Lidt flere quiz, og så prøvede vi at gå på Reddit. Og så prøvede vi sådan noget, hvad vil du helst? Igen var det krav som vi begge, begge to. De så begge to blev demonetized, så de har heller ikke fået så mange visninger. Men øh, lidt forskellige content på kanalen. 24.100 var hvad vi sluttede 2019 af på. Lad os se, hvad der står om et år. Og ikke mindst, hvad vi laver i 2020, det, op, det er reelt set op til jer. Vi ser endnu flere quizzer, vi ser mere Reddit, vi podcast, det kommer nok stadig. Det har jeg ikke planer om at slutte i hvert fald. Hvis random spil, hvad vi I helt præcis se? Smid en kommentar med det. Og lad os i gang med en quiz for første gang i næsten to måneder. Og den bangede endda. Jeg ja, er for dum. Men yes, vi er inde på PL Bold. Det er sådan en tid, jeg kommer til at være meget på øh, det næste år Eller år jeg ved ikke. Jeg kommer til at være her meget for at lave quizzer, for de har så mange quizzer, så vi kommer til at tage dem herinde. Og i dag, der har vi en quiz på 25 spørgsmål. Og øh, jeg har ikke de store forventninger til mig selv, men øh, det er Premier League. Nytårskvisten 2019 har du styr på året, der gik i Premier League, og det ved jeg ikke, med jeg havde. Jeg ved, at Arsenal ikke var god, men det ved alle. Så lad os se, Liverpool lige ligner sikre mester i 2020. Spoiler, Liverpool lige vinder Premier League, så ved I det. Men lad det nu ligge, for i dag skruer vi tiden tilbage til året, der gik 2019. I anledning af overskifter har vi nemlig begået denne nytårskvist. Begået, det lyder så ja, forkert. Som om det er en dårlig ting, men okay quiz med alt det bedste fra Premier League igennem det seneste kalender over 25 spørgsmål venter der. Hvor mange svar du rigtigt? Forhåbentlig mere end en. Hvad? Jeg ved ikke. Nu er det som sagt det er ikke lige sådan standard eller noget. Jeg ved ikke, hvor svære de er, men jeg ved, jeg har set en del af Premier League. Du får fire valgmuligheder ligner det, så jeg burde kunne hive et par rigtige hjem. Leg med. Skriv mange rigtige får. Eller måske hvor mange forkerte, forkert. Nej, det kan I selv regne ud. Nu ved jeg ikke, hvor svært den er. Men jeg ja, smid en kommentar med, hvor godt de klarer og lad os håbe, jeg er ikke ser alt for dum nu. Og det er ikke udseende, jeg mener, for det ved jeg godt, de I altid hater. Men til så sige det, hvad mesterskabet i 18-19 sæsonen Hvor mange point sluttede de foran Liverpool på anden pladsen? Uh, det var sidste spillerunde. Men hvad var det helt præcis? Var det et point, eller var det to? Det var ikke tre, fordi de begge to vandt i sidste runde og det var ikke målscoren. Så det er et eller to. Det er lidt irriterende, at jeg ikke rigtig ved det. For det er allerede første spørgsmål. Jeg ved, det er sådan en, der er sikkert er nem. Men Liverpool skulle vinde sidste kamp, hvor City skulle tabe sidste kamp, er jeg ret sikker på. De vandt så begge to. De vandt ude over Brighton, og de vandt hjemme over Wolves, tror jeg det var. Hvis det her det... Jeg kommer ikke til at få mange... Jeg har ikke verdens bedste udkommelse, især når det ikke mit hold, det går op i. Jeg ved, det er et eller to point. Det er en ren 50-50. Var det... Ja, var det virkelig kun et point? Jeg siger et point. Men lad os se om det er to. Det er... Det var et point, helt sikkert. En, en. Næste spørgsmål. Hvor mange forskellige Liverpool-spillere var nomineret til Ballon Hvor lang er den liste? Er det sådan en top 100 eller en top 30? Det er top 30, er det ikke? Vi kan sige Salamane. Men jeg ved ikke, hvor lang den er. Ja, når tallet 7 er der, så gør jeg jo bare... Jeg tror måske... Ja, okay, vi prøver. Salamane. Trent. <laughs> Fandt der ikke sjov nok. Allison. Jeg er ret sikker på, at jeg har set dem på en nomineringsliste. Det er i hvert fald fem. Og jeg ved ikke om sådan noget som Robo... Jeg, jeg, tror, jeg holder mig på fem. Jeg ved ikke, om der har været flere. Men siger man Trent, Virgil, Allison. Jeg svæver, jeg har set dem. Om jeg har set Robo. Om jeg har set Firmino. Det ved jeg ikke. Jeg går med fem. Det var syv. Okay, fair. Det giver, det giver også god mening. Leicester tangerede rekorden for det største sejr nogensinde i Premier League, da det til sig 15 i den her sæson, og det gjorde de med 9-0. Hvordan kan man tabe 9-0? Og hvordan kan man tabe 9-0? Og så møder vi dem en, en, uge eller to efter, og så spiller vi 2-2 på hjemmebane, vil jeg mærke. Så 15, tab 9-0. Både hattrick af Ayose og Vardy, hvis jeg ikke husker helt forkert. Hazard lavede flest sidste Premier League, men hvem lavede næst flest? Trent og Robo, de lavede 12 hver. De brøgne har skadet. Jeg kan ikke fortsætte med Eriksen. Jeg ved, Ryan Fraser lavede psyko mange. Ret sikker på, at han lavede sådan 14 eller sådan noget. Så jeg går med Ryan Fraser, og det var samme også rigtig Lunt. Shout out til Hazard for billedet med Europa League trofæet. Fedt nok. Tottenham åbnet sit nye stadion i men hvem scorede det første mål på klubbens nye hjemmebane? Hvem var det? Harry Kane, så tror jeg bare, at man har hørt om det. Eriksen, så har du hørt om det. Jeg har det sådan lidt. Det kunne godt være Lamela, bare fordi, hvorfor skulle han ellers stå der? Altså, det er måske en dårlig måde at tænke tingene på. Det er ikke noget, jeg går specielt meget op i, sjovt nok, for det er ikke dem, jeg holder med. Men øh, mit bud, det er sådan eller Lamela. Jeg tror simpelthen ikke, det er en af de to første. Så jeg siger Lamela. Og det var sådan. 50-50, kan man sige. Nå, hvem har vi der? Hvem rykkede Hvilken nedrykker sluttede sidst i tabellen? Uh, ja, hvem var det? Var det Huddersfield? Ah, oh, hvem var det? Jeg er ret sikker på, at Fulham lå 19. Så er det så bare om Cardiff eller Huddersfield. Det burde næsten være Cardiff. For jeg mener, at efter den tragiske sag med Emiliano Sala, hvor han ikke kom til klubben, så er jeg ret sikker på, at de ikke rigtig lavede nogen mål. Fordi de fik ikke den angreb, de gerne ville. Så de lavede ikke rigtig nogen mål. Det må næsten have været Cardiff så. Men jeg tror, jo, jeg bliver nødt til at gå med Cardiff. Det var det ikke. Det var Huddersfield. Wow. Okay, jeg vidste ikke, var fuld ham, så den tager jeg med. Æh, hvem blev sommerens styrelse signing foretaget af en Premier League-klub? Pepe var 72, en Dumbbell 60, Rodri ved jeg faktisk ikke, men jeg ved, Harry Maguire var 80 mil, og trænger ikke Rodri, han var end det. Så vi går med Harry Maguire. Er han det værd? Det ved jeg ikke, om han er. Men han er decent, han har da hjulpet Uniteds forsvar. Det er stadig bare ikke helt fint, der skal lidt mere til. Hvilken træner forlod eller blev først fyret fra sin klub i 2019? Claude Puyol røg meget tidligt. Ranieri, han røg i Fulham. Men Claude Puyol han røg. Jeg er ret sikker han røg februar marts. Men det kunne egentlig ikke. Det vil ikke undre mig, hvis Ranieri. vi, vi mødte Fulham, mener jeg, den 1. januar, hvor vi slog dem. Og det er lige før jeg tror, Ranieri har træner og blev fyret den dag. Det var ikke Wagner. Mark Hughes, det ved jeg faktisk ikke. Jeg ved, Puyol røg tidligt, men jeg tror jeg stadig, jeg går med Ranieri. Fordi han var i Fulham, og det var helt kritisk. Så jeg går med Ranieri. Nå, oh, wow, hvad? Var det Wagner? Hvad, i Huddersfield, right? Nå, det må have, okay, fair. Netop omtrent Emil Javner Sala øh, styrte på ned i et fly den 21. januar, kort efter at have signet med karte hvilken league øndklub spil lagt til en spil fra Nang. Det var ikke så meget Premier League, men vi tager det med. Det var det mindste noget, jeg kunne svare rigtigt på. Det blev Wagner virkelig fed først, når. Det er hurtigt, Premier League mål nogensinde blev skruet efter 7 sekunder. Og, nej, 7, jo, 7 sekunder, 69, eller 7,69 sekunder i april 19. Var det Shane Long mod Watford? Det tror jeg altså, det var. Ja, Mané, han har hurtigste hat-trick. Men uh, Shane Long, hurtigste mål. Hvem scorede mål, da Tottenham gik videre med en 4-3 sejr over City i den anden kvartal i Champions League? Lorente, han gjorde det mod Ajax. Og det var det mål, der blev... Jeg så i kampen. Jeg var til Superliga Final sæson 2 eller sådan noget, hvor vi var på vej i byen, og så fik jeg at vide, at der var scoret, og så var der ikke scoret, og så var der scoret, og så var der vej. Jeg ved faktisk ikke, jeg har stadig aldrig, jeg har aldrig set kampen, faktisk, Fun fact. Ja, og det er jeg lidt glad for nu. Men hvem scorede? Var det Lodente, der gjorde det back to back, fordi han var lidt en heldig i Champions League for dem? Jeg tror faktisk, at jeg går med det, bare fordi jeg mener, at han ikke kun var god mod Ajax, men var god i flere kampe, så det må have været den her. Det var Lodente. <laughs> jeg ikke havde set det. Nå, hvor mange signings lavede ville efter oprykningen til Premier League. Uha, de har brugt mange penge. De har dog købt ind med spillere, de havde på lån, for det meste undtagen. Ja, Tyron Minks, han var selvfølgelig i Bournemouth. Men ellers er det mange af de spillere, de havde på lån, har de bare valgt at sige, at den beholder vi. Så jeg siger, for mange, det har jeg ingen anelse om. Altså mit første bud har faktisk været 11. Det tal, der er der ikke. Så jeg tror bare, jeg går med 12. Det, det er jo fuldstændig gæt. Jeg har ingen anelse. Jeg gider ikke så gæt på det. Men øh, vi, vi, går med 12. Og det var rigtigt. Så man kan sige, 11 var heller ikke et dårligt bud. Hvor mange spillere endte med at dele topscore i Premier League? Det gjorde tre personer. S var det ikke? Det var i hvert fald Aubame... Så ved jeg faktisk ikke, om den sidste det var Sala eller Aguero. Men jeg ved i hvert fald, det var Aubame... men Har det så også været Sala eller Aguero to for Liverpool? Nå, jeg ved i hvert fald, det var tre personer. Yes. Så er vi på... Jeg ved ikke, hvor mange rigtige vi har. Det finder vi ud af til sidst. Hvem delte så The Golden Boot i Premier League? Jeg... Nu var den lige præcis en mulighed. Det er jo typisk, Selvfølgelig. Jeg ved, det er Sala og Auba. Nej, Mané og Auba. Og de er også muligheder. De er muligheder to gange. Så er spørgsmålet, var det Sala eller var det Aguero? Oh, hvorfor? Er det... jeg tror faktisk, de laver quizzen efter, de hører mig tænke det højt. For jeg ved det faktisk ikke. Men jeg tror faktisk, jeg går med Sala. Jeg tror, det var ham. Det var det også. Okay. Jeg også tit skade den, hvor mange Premier League kampe har Liverpool tabt i 2019? Uh, det må max være en. De er ikke gode besagte, så tror jeg, at det er en. Det er Citykampen, ja. Yeah. Right? You... jeg går ud fra, at det er kampen der på et er så spiller, der blev solgt af en Premier League-klub. Det er jo stadigvæk Maguire. Han blev stadig solgt for 80 mil. Uh, has... jeg har ingen anden, som hvad Hazard kostede. Men jeg ved, hvad nu hvis han kun havde et år tilbage hans kontrakt, så han sikkert ikke engang kostede 80 mil. Det blev spændende. Har han været dyr? Han burde være dyrere end Maguire. Men hans kontraktlængde kan ændre det hele. Det ved jeg ikke. han, over... han burde være over 80. Og plus det er real, de plejer bare at betale. Jeg tror, jeg stadig går med Hazard. Han burde sådan... Hvis han havde været under 80, så tænkte jeg bare, at man hørte om det. Det var det også. Okay, jeg ved ikke, hvad han blev solgt for, men det var mere end 80 om. Hvem vandt prisen som PFA Player of the Year i Premier League 20 18-19? Det gjorde Virgil van Dijk, for den SBC lavede jeg i FIFA. Så videre Størling fik års unge spiller. Virgil van Dijk fik... Hvad? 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 okay. Så det var ikke den SBC, der var i FIFA, kan jeg så rende ud? Akad? Jo, det var da den samme pokal, var det ikke? Det var den nok ikke. Nå, så ved jeg det ikke. Det er brøgne. Nå, det må jeg lige have tjekket op på. Van Dijk ikke også tæt på at slå Messi i Ballon dor afstemningen mens Mané også endte på en top 5. Endte i top 5 på hvilken plads? Uh, Mane? Det gør jeg Uh, værst Han, værste, han kunne godt have været 3'er. Jeg, jeg, har slet ikke set. Jeg vidste godt, at han var i top 5. Men om han var 3 eller 4. Det værste, jeg tror ikke, de har, hvis han var endt over Ronaldo, så tror jeg at man hørte om det. jeg, siger 4. pladsen. Det var det også, fordi selvfølgelig har Ronaldo sikkert en 3'er, uden jeg har hørt om det. Det ved jeg ikke. Hvilken lille spiller har ikke vundet en Player of the Month-pris i 1920 sæsonen, ja det burde jo være nemt, hvis man holder sig til FIFA i hvert fald det har en, Pukki har en, Vardy har en og Aubameyang har en Så Marcus Rashford har ikke en, men det kan være en får en for den her måned, hvis han har været god Det ved jeg ikke, har han det? Det har han faktisk, jeg you nævner know Marcus Rashford, rigtigt svar, vi tager det 6, eller jeg ja, seks 6 spørgsmål tilbage United top 0-2 på Trafford mod PSG i Champions League Hvem blev udvist fra hjemmeholdet i 89 minut? Det vidste jeg ikke var en ting, det havde jeg ikke nogen andet som, der der var Jeg så... Så jeg ikke den kamp? Det gør jeg nok ikke. Jeg så rektorkampen i Pisk eller i Paris. Det kunne godt være en småling ting at blive udvist. Men nej, det vil jo ikke, fordi småling er på det her billede. Og det der det er taget i Paris, så det er jo ikke småling. Pogba. Nu prøver jeg bare at tænke på, hvem der ikke spillede. Øh, Lindeløf. Mart Martic vil bare ikke spille kampen generelt, tænker jeg. Vil han det? Jeg tror ikke jeg om Lindeløf, for det er Pogba, så burde man bare have hørt om det. For så er det sikkert, at oh, alle medier, Pogba, dit og dat. Lindeløf det er sådan lidt, eh. burde ikke spille overhovedet. Så jeg giver... Det var Pogba. Det har jeg ikke om. Nå. Hvilken af disse målmænd har flest clean sheets i sæsonen 2019? Altså, Allison, de lukker faktisk virkelig mange mål ind. Det kunne godt være Kasper Smeichel. De laver rimelig mange clean sheets, men ja, det kan ikke være Crystal Palace. City. City eller Leicester. Skulle man give den til Smeichel? Bare fordi, jeg synes, deres forsvar er det. City holder sig altså heller ikke nok clean sheets med Laporte-skade. Jeg giver den til Smeichel. Jeg håber også, det er rigtigt. Det var det sørme. Stærk Kasper. Hvad siger vi ellers? Pellegrini. Hvem blev det første træner, der blev fyret i 2019? Det var ikke Emery. Og ikke Pochettino. Florida, sådan er vi næsten fyret to. Nej, jeg bytter jo altid rundt på de der Garcia. Og, eller har vi Garcia og, og oh, Sanchez Flores. Hvem røg først? Det burde... Åh, oh, jeg tænker Watford, men jeg sværger de begge to at været i Watford. Åh, oh, den 50-50. Var det Flores? Jeg siger Flores, men det kunne godt være, jeg Please. Jeg oh, come on, hvor er det skæm? Hvorfor var Garcia først? Åh, oh, det går dårligt der. Tottenham blev lammetaget. Hjemme i Bayern München. Hvad kampen? 7-2. Den kan jeg trods alt godt huske. Selvom jeg ikke er sådan en fan. Så kan jeg godt huske det. 7-2. Og knapre lavet. 4-basser. Maskine. Hvilken spiller har lavet flest fejl, som har ført til mål i 2019? Og så har vi tre Arsenal spillere. Oh, men selvfølgelig har vi det. Hold nu op, hvor er vi elendige. Det er nok ikke David Luiz. Fordi han spillede ikke så meget i Chelsea. Uh, det første halvår. Han har heller ikke kostet 2 mål i år. Mustafi har lavet rigtig, rigtig mange fejl. Det kunne egentlig også godt være Leno. Det kunne, altså, han redder os altid, men i ny som blandt andet så mod Chelsea, der kunne han godt lave en fejl. Jeg tror faktisk, jeg giver den til band Leno. Jeg tror måske også, jeg har læst, at det godt kunne være ham. Det var band Leno, hvilket er sådan lidt synd, fordi han er så vanvittigt god, som han er, men der kommer også et par fejl i ny og Så det er, hvad det er. I 2019 blev rekorden sat for flest mål scoret på en Premier League-sæson sat. Seriøst, wow. Hvad Hvem mål nummer 1067? hvilket sat rekorden. Det har jeg da ingen anelse om. Igen, jeg vidste heller ikke, det her det var en ting. Nå, no. på en Premier League-sæson, det er jo med også mange mål. Laka, Vijnaldo, Mar... Oh. det er jo rent gæt. Jeg siger Gini Vijnaldo, fordi hvorfor i alverden er han på listen ellers? Nu det så ikke skrevet Sala eller sådan noget. Så det burde være Vijnaldo, ud fra min metode. Kan I se? Det var det ikke. Det var Eriksen! Nå. No. Nå! No. Var det ikke... Var det ikke, uh... Nej, han lavede mål nummer 1000, tror jeg. Mod... Uh... United, på Emily. Nå, jeg ved, jeg synes, det lyder ikke specielt godt. Men den der med årets spiller der, det vil jeg godt nok vide, hvem det så har været. Det burde selvfølgelig have været højere, jeg dummer mig på nogen, men øh, I skal huske guldfisk hukommelse af og til, så ikke bebrejde mig alt for meget. Husk selvfølgelig at smide en kommentar med, hvad I fik ud af de her 25. Hvis I selvfølgelig sad og gætte med, det kan også være, at I bare var længe tilbage og sad og grinede af og ventede på, at jeg sad forkert. Det skete også otte gange cirka. Men ja, første quiz, eller første video i år, er en quiz. Hvis vi ser flere quizzer i 2020, hvad I skal gøre, smid et like. Som sagt, smid en kommentar med, hvad I synes, jeg ellers skal uploade. Jeg har selvfølgelig nogle idéer, som I kan se frem til. Og ja, så jeg så er ellers bare alt herfra. Vi ses igen næste gang. Hej hej.